Nu blot for at blære mig lidt med, at jeg har det her lille apparat med herovre, så laver jeg lige en lille film her på den sidste aften, hvor jeg er i Washington D.C. Det har været helt forrygende. Jeg har mødt en masse vildt spændende mennesker og har taget nogle fede billeder af dem, håber jeg, med det her lille vidunderapparat. Og jeg har i hvert fald optaget noget lyd og snakket med dem, interviewet dem. Så på det tidspunkt, du nu sidder og ser den her film, der er det sikkert allerede online på diverse blogs rundt om, så kan du jo se det der. Omkring byen Washington D.C. fik jeg vist sagt nogle gange, inden jeg tog afsted, at jeg mente nok, det var noget nær den kedeligste store by, jeg kendte til i USA. Og efter tredje gang, jeg nu besøger byen, er jeg nok nødt til at trække det lidt i mig igen. Det er forår i Washington. Alt er grønt, og der er blomster alle steder. Græsplænerne er slået. Alt er uhyre velfriseret og velorganiseret, og folk her er ekstremt imødekommende og venlige. Så jeg ved ikke, om det slår Seattle som min favorit USA-store by, men den scorer sig bestemt ind på en flot anden plads, det vil jeg sige, og det er ikke sidste gang, jeg besøger Washington D.C., så til jer derhjemme, vi ses lige om lidt. Muligvis sidder jeg allerede ved siden af jer, når I ser den her film. Og til Washington D.C., tusind tak for denne gang. Det har været helt forrygende. Vi ses igen. Hej.